Jeg vil altid elske dig. Ligegyldigt, hvad du har gjort eller ikke gjort. 03527 Løsland. Lad være med det der. Lad dog være. Svends. Kan jeg køre? Nej. Det er så røvsygt, du skal afsted, altså. Så har du hele huset for dig selv, så kan du rode lige så meget du vil. Kan vi ikke bare blive hjemme? Der er nu præcis 14 timer til, vi rejser. Det her det er det sidste, jeg kommer til at sige til jer på dansk grund. Jeg ved, at der er nogen af jer, der ikke har været der før, som er nervøse for, hvad der venter jer. Og til det vil jeg bare sige, I kommer ikke til at møde noget, I ikke træne til. Klokken 9.37 dansk tid styrte en af vores troppetransporter ned. Der var 9 mand ombord. En af dem var Michael Lundberg. Alle de ombordværende omkom. Det gør mig ondt. Michael er død. Hvad står du sidst, Simon? Nu har jeg bare ingenting. Forstår du det? Jeg lover, at ikke er til mor, så du ikke skal være så ked. Du har ikke været loftet ind i syltøj, så er den klar, når den kommer ned. Jeg tror, du var sådan en dum svin. Jeg har også bare synes, du altid har været en røvsyg småbrud i møglæb. Det er bare, fordi vi savner Michael. Jeg har ikke mærket det. Tror du ikke, man kunne mærke det, hvis han var død? Michael, han er sgu da ikke røde banker, vel? Han er ikke gokket uskyldige mennesker oven i hovedet for at få dem til at udlære pengene hurtigt nok. Hvad ved du om det? Jeg vil vide, hvad det var, der skete, mens du var væk. Har du været sammen med hende? Hvad er der sker? Hvad er det for noget? Ligegyldigt, hvad du har gjort eller ikke gjort, så vil jeg altid elske dig.